De ti bud er Guds grundlov. Hvordan gør vi så lige? 1. Stop helt med at tage versene i Bibelen ud af deres sammenhæng. To Lev totalt nær Jesus ved hellig ånden i os. De samler de grundlæggende principper for Guds vilje med os mennesker. Loven er opfyldt for os, som er Jesus, men den er ikke ophævet, den gælder stadig, de ti bud. De ti bud blev givet til jøderne af Moses under deres vandring gennem ørkenen fra Ægypten til det nye land Israel. I modsætning til de fleste andre af jødernes regler og bud, så er de ti bud universelle og gælder alle mennesker. De fleste af budene er stadig i dag almindt accepteret som generelle moralske principper for alle menneskers forhold til hinanden. Læs kap 5 til 8, så ser du klart, hvordan du skal leve, eller skal man sige, opfylde dit ansvar af Guds hellige lov. For Kristus er inde på loven til retfærdighed for enhver, som tror. Paulus forkynder det i Romerbrevet 10. Og Jesus demonstrerer det i Lukas 7. Men hvor kan det dog misforstås og misbruges, fordi man ønsker at leve efter sine egne lyster? Og lige så katastrofalt er det, hvis det fortis af moralisterne i kampen for den gode moral. Lukas 7,40-42, V40 Jesus sagde da til ham, Simon, jeg har noget at sige dig. Han svarede, så det, mester, V4 en, en pengeudlåner havde to skyldnere. Den ene skyldte 500 denarer, den anden 50. V4 tog, da de ikke havde noget at betale med, eftergav han dem begge deres gæld. Hvem af dem vil så elske ham mest? Romerbrevet 10,4-13, til V4 For Kristus er inde på loven til retfærdighed for enhver, som tror. V5 om den retfærdighed, som kommer af loven, skriver Moses, det menneske, der holder budene skal leve ved dem, v6, men den retfærdighed, som kommer af tro, siger således, så ikke i dit hjerte, hvem vil stige op til himlen, nemlig for at hente Kristus ned, v7, eller, hvem vil stige ned i afgrunden, nemlig for at hente Kristus op fra de døde. V8 nej, hvad siger den? Ordet er dig nær, i din mund og i dit hjerte, og det ord er troens ord, som vi prædiker. Veni for hvis du med din mund bekender, at Jesus er herre, og i dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du frelses. En loven som frelsesvej Simon var fanget af loven som frelsesvej. Han var moralens vogter. Det viste sig i hans vurdering af kvinden og af Jesus. Tanken om at vi skal frelse os selv ofte dukker op enten som en plage, der gør os usikre, eller som selvretfærdighed, der gør os selvsikre. Og vi får ikke mindst sådanne tanker fra Bibelen. For skriften nævner overholdelse af loven som en teoretisk mulig vej til frelse. Rom 10,5 Om den retfærdighed, som kommer af loven, skriver Moses, det menneske, der holder budene, skal leve ved dem. A. Hvorfor kunne loven ikke frelse kvinden og Simon og os? Rom 8, 3 det, som loven ikke kunne, fordi den kom til kort på grund af kødet, da loven ikke kan frelse os, kan vi lidt drage den slutning, at loven er ligegyldig for os. Men tænk på, hvordan Jesus forkyndte loven i bjergprædikkenen for eksempel. B. Læs versene nedenfor og tal om, hvad loven skal hjælpe os med, selvom den ikke kan frelse os, og hvad vi mister, hvis vi ikke hører Guds lov. Rom 3,18-20, det, der kommer ved loven, er jo søns erkendelse. Rom 7,7-12. Men med bud fik synden et påskud og vagte al slags begær i mig. 2. For Kristus er inde på loven, vil en herlig sætning, når vi tænker på kvinden og Simon. Men hvor den dog kan misbruges og hvor den dog også ofte bliver gemt væk og skjult, fordi man vil vogte over den gode moral. Eksempel på misbrug. Et eksempel kan være, at man klipper ordene, Kristus er inde på loven, ud af sætningen og overser, at der står, for, og også er ligeglad med det, hvad sætningen skal til for, nemlig, til retfærdighed for enhver, som tror. Der fremstår ordene jo som en generel udtalelse, løsredet fra romerbredet og frelsesforkyndelsen. Og der kan man løsrive sig helt fra Guds lov. Når man mishandler teksten sådan, erstattes Guds lov hurtigt med menneskers egne tanker om godt og ondt og om moral og umoral. Der bliver alt relativt. På den måde kan Kristus er inde på loven åbne op for en helt ny moral blandt dem, som kalder sig kristne, sådan som det sker i disse år, både med hensyn til at holde vildedagen hellig, holde ægteskabet i ære, det femte bud, af bort og at begære sin næstes hus og hustru. Og det rammer os. Vi mister Kristus og alt, hvad han har gjort for os, hvis vi mister forståelse af, at han døde for vores synder, for at vi skulle få tilgivelse. For hertil hører jo også erkendelsen af synd. Eksempel på den rette brug. Fortællingen om kvinden i farisærens hus viser os den rette brug. Jesus var for kvinden inde på loven til retfærdighed og frelse for hende ved troen. Jesus stillede intet krav til hende. Og han fortalte til Simon, at både Simon og kvinden havde en ubetalelig gæld, men at pengeudlåneren eftergav dem begge deres gæld. Dermed siger han, at lovens krav er ophørt og sat ud af kraft i og med, fordi de er eftergivet hele kælden. Sådan er Kristus enden på loven. I Romerbredets anden del fra kapitel 2, en 6, er der mange eksempler på, at loven gælder, men ikke som frelsesvej, men som vores liv levevej, så vi holder os i Jesus' fodspor og følger ham til et gudvelbehageligt liv, mens vi er på jorden. Lover er bestemt ikke en vej til frelse, at hvis vi ikke overholder de og over de paragrafer er vi ikke kristne, men som vejledning for os, som er retfærdiggjort af tro uden gerninger. Se for eksempel Rom 13,8-10. Hvordan var Kristus afslutningen på loven for kvinden? Hvilken kraft har tilgivelsen i dit liv? Hvem vil nu elske ham mest? Overvej det Paulus skriver, at vi ikke må undlade at komme sammen, men at vi skal formane hinanden og opgløde hinanden til kærlighed og gode gerninger, Hebreerbrevet 10, 24-25. Her kommer lige nogle tips til din vandring mod himlen. 1. Trængsler og problemer Stop med at ønske, at prøvelserne forsvinder, men gå ind i dem med glæde. Glæd jer i trængsler. De er ikke kun tilfældige hændelser. Det er Gud, der virker i os. 2. Jesus gav altid sit liv. Hvornår nyllede Jesus bare lidt, før han fortsatte i kærlighed? Det står ikke skrevet nogen steder. Han var nedkært til den yderste grad. Han gjorde aldrig andet end at give sit liv, give sit liv, give sit liv. Lad os da også give vores liv hen, dø om det så skulle være, giv alle de ting, hvor du ikke har brug for, til andre, der intet har. Giv dine penge, hvor du har ikke brug for dem i Guds rige, han er din forsørger og har ansvaret for dig. Jesus er din sikkerhed i alle ting, hvad er det hele værd at måske ejer meget, når du skal sikre alt det med dyre alarmer, dyre forsikringer, som koster vildt meget? Hvorfor ikke stole på Guds engels beskyttelse? 3. Efterfølgere er Gud og Jesus I skal ligne Gud som hans kære børn og vandre i kærlighed, ligesom Kristus elskede os og gav sig selv hen for os, Efeserbrevet Feserbrevet 5,1-2. Hvilket utroligt vers, at være Guds efterfølger. Hvornår stoppede Jesus nogensinde med at handle i kærlighed? Hvornår blev han nogensinde fornærmet. Nu er det vores tur. Vi skal efterfølge Gud og Jesus. Vi har alle mødt nu hensået, døde i Kristus, rune, som vi så op til at synes de gjorde det godt, nu er det vores tur til at overtage deres pladser og gøre kunsten efter. 4. Frihedens lov. Gud sendte sin søn efter sin egen fri vilje, og Jesus kom til jorden efter samme frihedens lov. Nu handler vi også efter denne lov, vi kan vælge at gøre Guds vilje. Frihedens lov er Guds frihed gjort i kraft af Jesus i os, vi er sat fri for syndens krævende lov, vi dømmes ikke ud fra lovens kravs konsekvenser af vores lovovertrædelser, men loven er der stadig. Læs Mat 7 og 8. 5. Intet hyggelig. Jeg skal stå til regnskab for ham, og alt ligger nøgent og bart for ham, så hvorfor skulle jeg lade som om, jeg er noget, jeg ikke er? 6. Byg på klippegrund, så forbliver det stående. Jesus befaler os at bygge på klippegrund, og når stormene og regnen kommer, har han lovet, at det skal forblive stående. 7. Ikke søge menneskers vidnesbyrd. Er det ikke nok for mig at være Gud til behag, Hvorfor skulle jeg have brug for et godt vidnesbyrd af de andre? Tjen heller Gud i ydmyghed, dag efter dag i det skjulte, hvor ingen ser. 8. Vantro af stolthed Hvis du ikke tror på sandheden som du sidder og lytter til her uge efter uge, så vil Gud stå dig imod. Men hold dig nær til Gud, og han skal holde sig nær til dig. Det er ydmyghed. 9. Råb til Gud om nedkærhed. Satan prøver alt, hvad han kan, for at tage alt hvad jeg har fra mig, og hvis jeg ved dette, kan jeg vågne hver morgen med dette råb i mit hjerte, kære Gud. Bevar mig og giv mig din nedkærhed, sådan at jeg kan sejre. 10. Utroskab vil koste dig dyrt. Du kan tænke, at det koster meget at være kristen, men det koster utrolig meget mere ikke at være kristen. Og hverken du eller jeg vil nok betale den pris. 11. Hver en ordets Tror du, at du måske engang over tid automatisk bliver forvandlet? Nej, det fungerer ikke sådan. Enten gør du det, eller så gør du det ikke. Gud har åbnet en vej, og fra hans side er den åben. Det er op til dig, og det er op til mig at gå på denne vej. Læs selv Jakobs brev og gør du det der står. 12. Ligne Jesus Med mindre jeg beder og jeg kæmper, som Jesus gjorde, kommer jeg ikke til sejr. Du kan for øvrigt aldrig komme til at ligne en person du ikke ikke lever sammen med. Derfor må dit liv være i Helligåndens liv, sammen med Jesus, om du ikke er sammen med Jesus hele tiden, er du udenfor, og der kan Jesus ikke ikke være lovens fuldender eller opfylder for dig. 13. Vær klog i din kamp. Vi skal ud i slagmarken, og Gud skal vise os fjenderne, synd i os, sådan at vi har mulighed for at dræbe dem. Vi skal være på offensiven hele livet. Vi har hver især fået et område der hvor vi bor hvor vi skal slå fjenderne til jorden i Jesu navn og tage autoriteten over området så folket kommer tilbage til Gud herre. Det forgår i bønnekampene der der i dit ene rum sammen med Jesus, der får du at vide nøjagtigt hvad du skal og ikke, ikke skal. Det gælder også fælles bøn og faste i menigheden, kirken der kæmpes der sammen ind til kampen er vundet, eller fjenderne er slået på flugt fra de trone i Jesu område. Byerne landene 14. Fremgang kommer ved at gøre ordet. Hvis der ikke er kontinuerlig fremgang i mit liv, er det fordi arbejdet ikke bliver udført. 15. Ingen behøver at søne. De som falder i synd, gør det ikke ved en tilfældighed. Det ville være helt uretfærdigt af Gud. De falder, fordi Guds rustning er faldet bort. Læs i Efeserbrevet kap 6. 16. Stå fast i kampen. De onde dage kommer for os alle, hvor vi bombarderes fra alle kanter, men vær en ung som lever i ånden og bliver stående på den onde dag med flaget hævet højt. Når alt er imod dig, når din fornuft går imod dig, og satan selv kommer som en brølende løve, så skal du gribe fat i det, du skal gribe fat i for at få sejr. Sådanne mennesker er nyttige kar i Guds rige. 17. Åndelig krigsføring Læs Efterbredet tag imod det i tro og stå fast. Selv konger, præsidenter og verdensledere falder for de ånder, som styrer denne jord, men det er muligt at være en ung, der står i kampen og sejrer over disse ånder. Vær klar over dæmonerne. Satans engle er i menneskerne i dag som før, og de vil overtage alt i den her, for os midlertidige, verden, om de ikke møde kristen bønnekrigers modstand i den åndelige verden, hvor de udsendes fra. Det er satans ånd i mennesket, der gør dem onde, ikke mennesket som sådan. Du er med i den kamp, du kan ikke være passiv kristen, om du lever sammen med Jesus i hellig åndens liv. Du har en plads på læmet, Joe 15, læs Paulus breve om de forskellige gaver og tjenester. Husk så lige. Jesus Kristus er lovens opfylder for alle, som er hans. Han sørger altid for de ti bud overholdes fordi han selv ved hellig ånden gør men kun hvis du er helt inde i ham og han i dig, du vær totalt et med ham.